Vi skal videre. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Hej alle sammen. Velkommen til kanalen. Det er Christian, der er her. Og velkommen til Light Matter. Det er det nyt indie-spil, det kom ud i går. Og jeg synes, det så ret interessant ud. Det handler om, at man skal komme igennem nogle områder, og man skal bruge lyset til at hjælpe sig. Så generelt så er lys godt. Mørke, det er meget, meget skidt. Så det er det, vi skal prøve. Det er sådan, man kan faktisk prøve en demo af det. Man kan prøve den første time, hvis man har lyst til det helt gratis. Man henter bare demo ned, så spiller man den. Og hvis man så vil købe den fulde version af det, så gør man det. Og så kan man bare spille videre derfra, hvor man slap. Så jeg tænker, vi bare starter. Vi siger start, og så må vi se, hvor langt vi kommer. Jeg kommer ikke til at spille en hel time, det ved jeg godt, men vi prøver. Så, ja, man kan bruge mus, og man kan også bruge gamepad. Jeg bruger gamepad. Eller Xbox-control. Det er også, der er lidt vibrationer på. Yes, vi er her. Hej. Der er sket et eller andet her. Der er kaos. Der er meget der er på. Okay, der er godt nok også skønner. Indstillinger og styring. Kan jeg ikke gøre det? Nej, det kan jeg ikke. Jeg vil gerne lige have slået, hvad hedder det, vibrationerne fra. Jeg synes, den er der. Kontrollerrystelse. Det vil lige helt af. Sådan, tilbage. Og der. En optag. Så er vi klar. Det var, den larmer ret meget, når sådan en... ja, der er noget, der mangler her. Den vej tror jeg ikke, jeg skal... Allerede nu kan man se mørke, det er en skidt ting. Det der, det ser ikke særlig rart ud. Lad os komme videre. Bum. Og læg. De siger et eller andet, jeg kan bare ikke høre, hvad det er. Vi prøver at høre ned. Okay, jeg kan slet ikke høre, hvad han siger. Jeg håber ikke, det var vigtigt, det han sagde. Det ser ret stemningsfyldt ud, det her. Okay. Hører om på et eller andet tidspunkt, så kører der en vogn. Okay, der hopper jeg. Og den jeg dukker mig eller noget som... Jeg kan ikke dukke mig. Jeg kan hoppe, og så kan jeg trykke på ting. Det er det, jeg kan. Men lad os da bare komme afsted, så. Light Matter Technologies. Okay. Hej, Tog. Det var ret deprimerende, det der. Du nåede det ikke, Christian. Desværre. Du er efterladt. Hvad er det venligste anlæg? Okay, så der har været en stor fest. Det er også mørke der, holder mig lige fra. Der er kage. Kan jeg spise kage? Nej, jeg kan ikke spise kage. Champagne? Jeg vil gerne have champagne. Det må jeg heller ikke få. Balloner? Jeg hader balloner. Bitterligt. Virkelig, jeg hader balloner. Ja, det ser ikke så godt ud. Altså igen, jeg har sådan lidt problem. Man skal ikke derind. Altså, man skal ikke ind i det sorte. Det ser meget, meget ildevarslet ud nu. Så lad os se, om vi kan... Det vil det. Okay. Jeg har bare været her, det kan vel godt. Ja. Det er jo meget lineært lige til at starte. Det er sådan meget lineært spil, gået ud fra. Det handler bare om at komme fra A til B. Jeg ved ikke, om der er sådan flere muligheder. Jeg har ikke lyst til at hoppe dernede, tænker jeg. Jeg ved ikke, hvad det er, vi har prøvet. Der er masser af lys, og mørke er ondt, så jeg ved ikke lige. Ups. Nå, så der er et eller andet, vi skal gøre her, måske. Og så er vi skal derned, selvfølgelig. Jeg kan ikke se nogen knapper, så vi kan nok ikke komme videre den vej. Så vi skal nok ned her. Vi går herned. Hallo? Jeg har nogen. Er der ikke nogen, der vil hjælpe mig? Det er ligesom i Half-Life 1. Hvor han bare er helt alene. Det kan jeg ikke lide. Hvad er den her vej? Så må jeg vide, hvad de har prøvet at lave her. Ja, hvad så?
Ja. Nej. Nej, det var jeg ikke. Okay, men det er fint. Ja, men det er god til sådan noget. Okay, jeg skal prøve. Den dør. Jeg kan ikke engang følge det, så jeg kan allerede begynde. Det er godt. Nå, der. Wait, it's dark in there. Ja, det er. You might trip. Let me light your path. The door requires two people to reopen. Proceed to my security manager's office. Så vi skal finde en kontor nu. Vending-maskinen? Nej. Det må være herinde, så. Det er derinde. Okay, fair nok. Hvor skal jeg vide, hvorfra tingene er henne? Jeg har åbenbart været på en gratis tur og ikke fulgt ordentligt med, åbenbart. Jeg ved ikke, hvor noget som helst er. Hvorfor er der så langt hen til et kontor, helt ærligt? Now I presume you know how buttons work. Nej. Ja, så går jeg. Okay. Der er aldrig noget, der er simpelt i sådan et spil her, folk. I kan så godt lære det. Det er aldrig simple. I know it's difficult not to stare at the scientific wonder that is light matter, but the launch event is over. Ja, det er i hvert fald. Hvad er det, tøren? Elevatoren, den er hvorhen her? Det var det. Vi slapper ud. Ja. Stand strong and tell them that Virgil, the CEO of Light Matter Technologies, saved your life and that the side effects are under control. Goodbye. Det er ikke så let. Det er aldrig så let, folk. Vi skal lære det med det samme. Tingene er ikke så let. Yep, jeg kan ikke stå. Og så bliver den bare super. Det var ikke så let. Igen, det er aldrig så let. Ej, du kommer lige sikkert. Nej, du gør ej. Men jeg vil gerne sikkert, men det kommer du ikke. Man skal aldrig, når sådan noget sker, man skal aldrig tage en elevator, folkens. Hey, nummer et. I tilfælde er brand og sådan, man tager ikke en elevator, hvis man bliver fanget i den. Jeg kommer ud. Jeg vil godt komme ud. Jeg kan ikke komme ud. Jeg har en åben håndtag. Nej. Her. Sådan der. Haha. Jeg kan godt høre dig. Ja, den er tændt. Rolig nu. Jeg kan godt høre dig. Skygger er farlige. Ja, skygger er farlige. Hold dig væk fra dem. Jeg er vol. Nu er vi over her. Sådan. Jeg vil gerne ind og se, hvad en skygge gør. Må jeg ikke gå herind? Nej, må jeg ikke. Dammit. Må jeg ikke noget som helst, der er sjov. Der er lidt lys der, hvis vi selvfølgelig hopper over. Sådan. Ah, for pokker, det var ikke fair, det der, mand. Skygger er farlige. Ja, kom så. Ind igen. Sådan. Hurtigt videre. Vi kan ikke gå den vej. Jeg kan lige den måde, men det bliver sådan lidt begrænset, fordi der er nødt til at være lys, hvor du går der. Jeg kan ikke gå derned. Jeg vil gerne gøre det, men der er skygger ned, så jeg må ikke. Man kan også bare se, altså allerede her ikke skygger er farlige. Ja, jeg er her. Excellent. It's working. So, simple is no longer an option. Nej. Neither for you, nor for me. This was a monumental failure on behalf of my elevator technicians.
but don't worry. You will reach the exit of this facility, and they will reach the end of their employment. Yeah. An escape plan is in development. Until then, keep in mind that the shadows can kill you. Think the floor is lava, just with shadows that absorb organic material. det bliver man så meget glad for at høre. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle bruge det til, men hvis vi nu går tilbage, hvad sker der så? Jeg trykker bare på nogle knapper, så det er det, vi skal. Altid når knapper, så tryk på dem. Okay, velkommen. Ah, så skal jeg den her vej. Okay. Sådan. Det gav så meget mening, det der. Ja, lad os så høre planen. Fedt. Sjovt nok. Follow the green exit signs and you'll get there. Just do exactly as I say and you will be fine. If you want to complain about that, well, I can't hear you. Just realize how fortunate you are. You've extended your tour through Light Matter Technologies. Sikkert. Jeg føler mig ikke særlig heldig, det er altså nødt til at ærligt at indrømme. Jeg føler mig ikke heldigt, eller noget som helst, og jeg tror, han skal være glad for, at han ikke kan høre mig. Så er vi herovre, hvad så? It's unfortunate that the board voted against installing microphones throughout the facility. Their main concern being ethical ramifications. Good thing we still have cameras. Jeg skal nok dreje den. Sådan der. Men så kan jeg vel ikke hoppe derover, kan jeg? Og dessuden så er der lys på det, okay. Vi skal på en eller anden måde. Vi skal have lys over på den der bro derover. Hvordan gør vi så det? Jeg kan dreje den sådan der. Det er et puzzle game, folk. I kan lige så godt lære det med sammen. Okay, se her. Der er lys her. Den der projektor der. Ah. Okay, okay. Jeg er med. Herover og så herover. Sådan. Meget let. Og så skal vi have drejet den der. Sådan der. Bum. Det, så kan vi jo så komme den vej, men kan vi så op tilbage igen? Vi prøver lige noget her. Sådan. Men jeg kan ikke åbne porten der, så jeg skal bare håbe på, at jeg kan hoppe over. Kan jeg hoppe over herfra? Kan jeg godt. Det må jeg kunne. Der er 1, 2, 3, hop. Yes, vi klarer den. Og 1, 2, 3, hop. Yes, vi er så gode til det, folkens. Ja, det er simpelthen post. De skal nok blive færdige. Eller færdige. Skal de også nok blive. Nå blive sværere, det er det, jeg mener. Yep. Ja, hvad så? Ja, jeg kan også se lampen. Der er for en lampe. Sådan der. Ja. Handy, isn't it? Focus groups called it heavy and clunky. I call them weak and stupid. In the problemet er. Jeg kan lyse på ting, men jeg har et andet problem. Så det er, jeg kan sådan set ikke, jeg kan ikke hoppe med den. Hvor skal vi så lyse henad? Ah, vent, hvis vi så vender den om, okay. Sådan der. Vi kom den her vej. Yes, ej, var vi gode. Og bliver over skyggerne der. Og vi her, var vi gode. Kan jeg komme herop på? Det kan jeg godt. Ja, Sådan, hvor er vi gode til det her? Åh, nå. Det er de også. Det er de altså også. Manageable.
Det er småfejl, når man bliver opslugt af skygger. Altså helt ærligt, når skygger begynder når skygger begynder sådan at absorbere folk, og man dør af det og sådan ting, så er det ikke en lille småfejl, så er det en stor fejl, og det skal rettes hurtigst muligt. Det bliver dog ikke mig, der skal ordne det, fordi at jeg er kun på besøg og skal prøve at finde ud. Folk, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Det her, det var Light Matters. Det er et spil, man kan prøve den første time gratis, og hvis man kan lide det, så kan man købe det ind på Steam. Der skal nok være et link til det i beskrivelsen. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, og så ses vi næste gang her på kanalen. Så indtil da, hej hej.